Total rabat på varelinjer i Postvogne Konta. Der er to måder at lave rabat på. Den ene måde det er at lave fast aftalt beløb, og den anden er en samlet procentrabat på alle varelinjerne. Jeg har tastet nogle varer ind her, som har et samlet beløb på 555 kr. Jeg vælger diverse og vælger slutrabat, og jeg ønsker at sælge det til 500 kr. Det taster jeg ind i feltet her og vælger tilføj. Hernede kan man så se, at det samlede beløb er 500 kr. Hvis jeg ønsker at ophæve det, trykker på diverse, slutrabat og siger nulstille rabat. Og så er rabatten væk igen. Jeg kan også lave procentrabat på de linjer, jeg har tastet ind. Jeg vælger diverse, slutrabat og vælger, at jeg skal give 10%. Man kan selvfølgelig godt tilføje varer efter det, og de vil ikke have den rabat, man har tastet ind. Alle funktioner her vil automatisk blive overført til ordre, hvis man vil have det over i Unikonta.